Så er det fredag, og så er vi på vej til Halloween i Søndersø. Det er fandeme fedt. Håber jeg. Hvad skal jeg? Hej, hej. Creepy. Vi skal komme om natten. Come in. Nej, det går ikke. Jamen, så skal du vælge en. Hvad vil du have, skal jeg? Hvem var det til mig? Han vil jeg slet ikke hen. Er du heldig? Er du heldig? Ja. Skal vi over til banken? Ej, var du heldig. Mange tak. Okay, men det var den gerne. Ja. Hvor godt, hva'? Er det over? Wow.
Så var det der, der piner. Kan godt lide det? Ja. Mange tak. Det var så let. Det er rigtig støbende. Har du set? Har du også set en? Mange tak. Du var over på den anden side, sagde jeg, men du burde ikke kunne ønske, at det var dem, der var danske. Men du er over til maleren. Nå, nej. Så må du vælge et stykke slik. Hvad er det for slik? Du må prøve at stramme, skal jeg. Du må prøve at tage en ting og se. Du må bare prøve. Okay. Mange tak. Jeg sprøjter blod på dig, mand. Åh, nej. Hvad kommer der? Skal du hen i butikken? Så skal jeg, så vil du bare gå det her nu. Har du taget en ting, skat? Nej. To så. Men må jeg tage en slik ting her? Ja.
så kan du tage en slik til, så kan du få en kop kakao bagefter. Var du heldig. Jamen, der er kakao, skal jeg. Så har du taget en slik til? Tag den her, så kan jeg sætte. Har du taget en slik til? Okay. Mange tak. Mange tak. Tak for at du kan bruge det. Jamen far her, jeg skal. Så prøver du det. Samuel, du går hen der. Bare lige hænger det bedre. Ja, jeg har ikke. Hold op. Man, nu stopper du med det. Du kommer med på billedet. Det gør jeg heller ikke. Nu har jeg for lidt af. Jeg kan ikke se ham. Det er bare en løsning. Jeg skulle køre. Jeg har det, jeg kan. Jeg kan bare låne en skuter. Jeg har sådan en god hot hand. Jeg lægger det her. Jeg kan ikke samtidig kan det. Ja, jeg ser også en pibo. Hvad er det, du sidder ved siden af mig? Jeg har også ikke en kosmål. Der har den der knækningsstilling også. Jeg har set, nu kommer jeg. Jeg har mega meget knækningsstilling. Ja, jeg skal nok følge med. Jeg skal nok følge med. Jeg har
Du kommer ikke til barnet, mamma. Du tager din motor på. Snik eller dø? Ja, snik eller dø. Hånd. Snik eller dø? Hvor tyk? Fik du lige slik? Og gokke i hovedet med en ske? Det er nok også fordi, jeg har min telefon. Prøv at skal ind her oppe i hjørnet. Det var alle løbehjulene lidt. To bolcher og en karamel. Det var mig. Du kan holde de bolcher, jeg også skal. Det var bare to bolcher, ja. Det var fint. Mange tak. Ja, det var andre mask på. Du har ikke den på hele tiden. Gokket og maskinen.
Jeg kan ikke lide ham, der rocker mig med skiver. Ja, han er uden, han går med skiver. Ja, men skal vi ikke bare tage den her side med? Feliz.